var vi ligesom enige om, jamen, at man skal vælge noget lys, som man kan se, men samtidig ikke er, ja, ligner en helikopterlandeplads. Og der var Xperien simpelthen den bedste løsning for os, fordi den giver et godt og varmt lys, og fordi at man kan se, hvad der foregår på pladsen, uden at det er oplyst op i himlen. Vi har haft et prøveeksemplar oppe og hænge længere ude mod Marstala, og med det samme kunne jeg se i forhold til det, vi havde før, at det var et helt andet varmere og bedre lys, end dem, der hang der i forvejen. Så ja, nu kigger jeg op af også og ser gagelyset. Og der har jeg jo opdaget, at det er jo ikke lige meget, hvilken lampe der sidder hvor, fordi der er stor forskel på både på, hvad skal man sige, selve lysets farve og varme, men også den måde, at det oplyser vejen og spreder lyset på. Så det er absolut ikke lige mig, hvad man vælger armaturer. Der har vi rigtig mange cykelturister. Jeg tror, at sidste år, hvis jeg ikke husker helt forkert, så var det noget med 30.000 cykler, at man overførte med færgerne herover til samlet. Så det er jo en del. Ja, mange af de lokale har faktisk taget stien til sig også, og benytter den rigtig meget. Så det er blevet en succes, alt i alt.